Hej venner. Det er længe siden igen. Velkommen tilbage til min YouTube-kanal. Det er, som jeg altid starter ud, det er en vane nu. Så velkommen tilbage til min YouTube-kanal. Det er været en del tid siden, jeg har lagt noget op. Og som så vanligt, så er der selvfølgelig en masse grunde til det. En af grundene er selvfølgelig, Nova vokser, og det går så hurtigt. Og jeg har bare behov for at ligesom at suge det hele ind til mig, imens det sker. Så kameraet, vloggen, YouTube har fået en lille pause. Min Airsoft-kanal vokser til gengæld, men det er også noget, jeg kun laver om søndagen. Så det er ikke noget, der kræver alle dage i ugen, og fylder ikke alverdens meget. Men det er i hvert fald en af de ting, jeg nyder rigtig meget, udover vores familieliv. Der er sket en hel del i vores familie, og til de af jer, der følger mig på Instagram, har så også nok fundet ud af, at Alonas storebror er gået bort. Han tabte kampen til kræft. En kamp, han har kæmpet med i 6 år. Og det var både en forfærdelig, men også samtidig en smuk begravelse. Og vi fik sendt ham rigtig godt afsted. Det gjorde rigtig ondt, og det åbnede en hel del tårerkanaler og følelser i mig. Så det er også noget, både Alona og jeg og resten af hendes familie selvfølgelig har gået og kæmpet med. Hendes storebror var yngre end mig, så det har selvfølgelig også en kæmpe stor kan man sige, indtryk på, hvordan det ramte mig. Og især i forhold til det med min far, hvor min far gik borte, imens jeg var i Norge, og blev kremeret, imens jeg var i Norge, så jeg fik aldrig rigtig sagt farvel til ham. Det gjorde, det tror jeg, alle de følelser, som jeg manglede der, kom lidt frem i, da vi skulle begrave Mathias, fordi at dagen efter han sov ind, der kom vi op til hans hjem, til hans kone og hans hjem og hans datters hjem, og fik sagt farvel til ham, imens han lå i sin seng i deres hjem. Og det var også rigtig hårdt. Jeg har ikke tænkt mig at dele noget fra det, sådan. Men jeg fik den opgave, den hårde opgave, at dokumentere det hele, bare så de havde noget, fordi når nogle mennesker går bort, glemmer man lidt helt, hvordan sin proces er. Og jeg synes faktisk, at det er mega vigtigt, at man har nogle minder fra det, selvom det er så frygteligt at skulle sige farvel til nogen, og især så et ung menneske. Det er i hvert fald en af grundene til, at jeg ikke også har lavet noget. Men jeg går også med mange andre ting, som jeg tænker på. Jeg prøver hele tiden at være positiv og prøve at give jer noget motivation. Tingene er sådan, at her den seneste års tid, halvårs tid, har jeg været sådan meget lidt sådan gået med mixe følelser om, hvad jeg egentlig skal med mit liv og min fremtid og vores økonomiske tilstand og sådan noget. I forhold til Alonas firma, så går det jo mega fucking godt. Det går så godt. Hun er mega travl, og jeg er så stolt af hende. Hun er total champ. I forhold til mig, så er jobsene mindre. Betalingerne er stadigvæk selvfølgelig meget gode, men jeg har brug for lidt at prøve noget nyt. Brug for lidt at komme lidt væk fra det, jeg er så vant til, og så prøve at lave noget andet. Det kan selvfølgelig være, at jeg burde tage mig sammen og lave lidt mere YouTube. Men også bare i forhold til det engagement, som man ser på min kanal og sådan noget. Det synes jeg ikke, der sker så meget. Og det er jo helt sikkert min egen skyld, fordi at jeg ikke uploader så tit. Det burde jeg jo gøre. Og hvis jeg kan tage mig sammen til at gøre det, så bliver man jo ofte også belønnet af YouTube med, at ens video kommer mere op foran i rækken. Men der er bare så meget ved YouTube, som jeg gerne vil lave, og så meget, som jeg ikke vil lave. Og meget af det, jeg ikke vil lave, det er selvfølgelig det, som trender rigtig meget på YouTube. Sådan noget med, der, så længe det har noget at gøre med penge, eller negative overskrifter på videoerne. Det handler om giveaway, det handler om sneakers, det handler om, jeg skal ud og bruge de her penge, bla bla bla. For at være helt ærlig, så det totalt uinspirerende for mig. Det er meningsløst for mig. Og ikke noget diss til dem, der laver det. Det er mega fedt. Det er mega fedt for dem, og det skal de bare blive ved med. Det er bare ikke noget for mig. Jeg vil gerne lave noget content, som er lidt ærligt, som man og måske ikke helt altid opfordrer til at bruge penge. Og ikke give det budskab, at bare fordi du har de her ting, så gør det dig til en federe person. Det er det her ende, som gør dig til en fed person. Det er det, du gør, og hvordan du behandler andre mennesker. Det er det, der gør dig til en fed person. Ikke at det skal forhindre mig i at lave nogle reviews på anmeldelser på nogle ting. Jeg elsker ting. Jeg elsker flotte ting. Der er ingen tvivl om det. Men jeg har ikke behov for altid at skulle snakke om det.
Apropos flotte ting, så ved I jo også godt, at jeg ikke arbejder for Mercedes mere, og det har jeg gjort nogle år nu. Vi har så derfor heller ikke haft nogen bil i år, men for ikke så lang tid siden i sommer, der købte Alona vores første bil, en Skoda. Jeg tror, det er en Skoda Octavia fra 2008, som har givet os al den plads, vi skal bruge. Den kører sgu meget fint, og jeg er rigtig glad, især til det forbrug, vi skal have her i København. Det er altså ikke den, jeg sidder i lige nu. Det er en Polestar 2, som jeg har fået udlånt af Polestar Danmark. Jeg var til ven hos dem for noget tid siden, hvor jeg spurgte, om jeg må, hvor vi kom i snak om bilerne og hvem jeg havde arbejdet for. Og der nævnte jeg selvfølgelig Mercedes og sådan noget. Og at jeg virkelig godt kunne tænke mig at køre i en elbil. Både Alona og jeg har snakket om at køre en elbil i lang tid, men vi har aldrig kørt særlig langt en elbil ud over den, som Alonas forældre har, som er Peugeot et eller andet. Den er mega fin, kører virkelig godt, men den er virkelig, undskyld svigerforældre, men den er virkelig upålidelig i forhold til, hvor langt man kører strøm. Fordi at det ene øjeblik siger den, der er så mange kilometer tilbage, og så det andet øjeblik, så er der bare ingen tilbage. Så jeg har brug for den ultimative eloplevelse. Jeg har selvfølgelig haft en med Mercedes, men det har jo kun været til nogle opgaver og sådan nogle ting, så det har ikke rigtig været sådan, at jeg har fået den fulde oplevelse af en elbil. Nu har jeg haft den her Polestar 2 i 5 dage, og jeg må sige, at jeg er sindssygt imponeret over den her bil og den komfort, den bringer med. Jeg mener, den har 410 km på batteriet, og det fede ved det var, at da jeg sat på Google Map-kortet her, så kan jeg lige prøve at tage op her og kigge med. Så kan I for eksempel se kortet, så siger jeg så, at jeg skal til. Lige nu er der 63% tilbage på batteriet. Det vil sige, at der er 250 km på et 63% fyldt batteri. Så hvis jeg skal til, nu siger vi bare, at jeg skal til Bøjden på Fyn på en færge, så siger den, at når jeg er ankommet til Bøjden, så vil det være 6% tilbage på batteriet. Og det oplevede jeg faktisk, uanset hvor hurtigt jeg kørte, hvor langsomt jeg kørte, så svingede den omkring 5-6% hele vejen. Det gjorde, at jeg hele tiden vidste, hvor meget batteri der var tilbage, og det gav mig ikke nøjen på eller stress i maven over, at ikke kunne nå frem. Det vil jeg aldrig kunne gøre i min svigerfælders bil, fordi man ikke kan stole på deres batteritæller, måler, eller hvad man kalder det. Så den her bil, den er bare mega fed. Jeg elsker alt ved den her bil. Systemet er mega nemt. De kører på en masse forskellige apps hernede. Google Maps, så den kan fortælle og oplyse dig, hvor der er sådan en trafikprop og så videre, eller hvor der er langsomme strækninger. Altså, jeg har ingen erfaring med elbiler, så det her, det er sådan lidt en ny oplevelse for mig. Og jeg glæder mig til, og jeg håber på, at jeg kan lave nogle andre samarbejde med andre elbrands, men lige nu er jeg bare helt op at køre over Polestars egen her. Jeg skal selvfølgelig lave noget content til dem, og det har jeg tænkt mig at gøre i dag. Jeg skal godt nok lige ud og træne med Armand, og så ser vi lige, hvad der er tilbage på den her vlog her. Så ellers, jeg har allerede snakket i snart 12 minutter, det tænker jeg allerede er for meget for jer. Jeg tænker i hvert fald, at jeg skal lave en lille vlog på den her. Jeg har selvfølgelig ikke filmet, da jeg kørte til Sønderborg, fordi at, igen, jeg vil gerne opleve det hele. Jeg gider ikke at gå rundt med kamera hele tiden. Og det var ikke, fordi vi lavede noget spændende. Vi besøgte bare min familie og brugte noget tid med dem. Og det skal selvfølgelig nydes fuldt ud. Og nu ringer Mathias. Tusind tak. What's up, bro? Hey, jeg skal bare lige høre. Jeg troede ikke, altså, jeg snakkede med Nana i går. Hun sagde, at alt blev ordnet med Ghana. Ja, ja, men vi skulle have noget med. Hun sagde bare for en sikkerheds. Ja, tak. Hey, bro. Vi snakkes ved. Hey, bro. Ja, send lige det rigtige corona-show. Ja, det gør jeg. Godt. Hey. Hey. Skal lige lægge på, ikke også? Ja, undskyld. Hvor nåede jeg til. Så jeg skal lige aflevere nogle billeder til dem. Synes jeg i hvert fald det mindste, jeg kunne gøre. Som altid, hvis I kan lide det, jeg laver, så husk at subscribe til kanalen. Giv mig en thumbs up og skriv en kommentar i kommentarfeltet. Så sker der lidt mere på kanalen her. Og vi ses i den næste.